efter en lang frostperiode, så er det knap nok tøvejr. Men i dag, der er virkelig sket noget. I morges så jeg 8 sangsvaner, der kom herned. Gæssene er vendt tilbage. Der er 1000 stykker. Altså, de er vendt tilbage, efter isen er smeltet. Der er de andre gæs. Når nu opdagede dem der mig. Der er endnu flere gæs. Samtidig så får vi forskuddet græsmarken. Der er en hare for fuld drøn. Hej børs, finder noget græs? Ja, selvom jorden stadigvæk er frosset, så er græsset begyndt at gro, fordi temperaturen de sidste 2 dage, om dagen kun, har været over 5 grader.